Normalt kan man se vulvokentarter og striber på bagsiden af Politikken, men nu kan man også erhverve sig nogle af striberne som en kalender. Og det er altså så den, vi ser her. Så med billedet, men også, hvis vi kan se den i en til en, imens jeg siger, godmorgen, Anders Mogensen. Godmorgen igen. Endnu igen. Du mangler det endnu håndtryk igen. Der. Ja, men det er fordi, jeg tænker, det er bare meget høfligt, ikke? Og det binder mennesker sammen på en eller anden måde. Ja, det gør det nemlig. Ja. Det gør tegneserier også. De kan enten binde folk sammen, eller splitte dem fuldstændig ned. Ja, fordi at I har til fordel for Hjerneskadeforeningen, dig og Michael Wulff, ja, som er den anden del af Wulff Morgenthaler, lavet en helt kalender. Og det var altså den, vi ser her. Det er i en til en, vi så her. Den er, ja, den er gigantisk. Virkelig praktisk, hvis man lige skal have den med i lommen, ikke? Det er jo en, det er jo primært sådan en kalender, men der er nogle af de store kalenderselskaber, der sagde nej, så der var Hjerneskadeforeningen i virkeligheden den eneste, der turde finde an på, at det blev sådan en pendlerkalender. Ja. Men lad os lige prøve at kigge på selve striben, selve tegningen, fordi hvis vi skal prøve, eller Anders, du skal prøve at kunne analysere denne her, ikke? Jo. Prøv at fortælle. Altså, da vi bliver ligesom kontaktet af Hjerneskadeforeningen, så tænker jeg først, at de tror, vi skal være medlemmer, fordi vi er hjerneskadede, men det var så ikke tilfældet, men det var ikke langt fra. Og så siger de, at vi vil gerne have humor. Altså, jeg vil gerne starte med at sige, at jeg er meget usikker på hele det her. Fordi jeg, som sagt, ligesom ikke ved, om de synes, det er sjovt. Altså, jeg kender ikke nogen hjerneskade. Altså, der er i hvert fald er diagnostiseret sådan. Men det, der er med striben, er så, at jeg vil så gerne lave en virkelig, virkelig hård stribe, der handler om hele det her med at spille på det der med handicappets altså, rolle. Ikke det her med, at de er til stede, og de er her, og de skal behandles som alle andre. Og så har vi lavet sådan en stribe, der siger, at i mindre politisk korrekte samfund, har vi slet ikke brug for crash test dummies, som er dem, man putter ind i bilerne, ja, for at finde ud af, om bilerne er sikre. Og så siger ham der, så kom så gutter, så skal vi ud og køre footbil. Det er også en ekstrem nedladende, og hele stribens ting er jo, at... Det er sindssygt nedladende. Ja, men det kommer jeg ikke an på, hvilket jeg synes jo personligt, den er morsom. Men jeg ved altså, at du er ret bange for, hvordan den er, eller ikke bange, men du er lidt i tvivl om, hvordan den bliver modtaget. Jamen altså, hvis jeg skulle være bange, så ville jeg være et angstvæsen 24 timer i dag, med Wulff Morgenthaler striberne, fordi så meget andet, jeg kunne være bange for. Det, som ligesom bekymrer mig i det her, eller ikke bekymrer mig, grunden til, at jeg også er gået ind i det, det er fordi, det er meget ærligt med det her, det er, at jeg hører hele tiden det her med, at handicappede er ligesom os andre, de har også humor, og mange siger, at de har vildere humor end os, men jeg har aldrig ligesom stået slået en eller anden kørestolbruger på skuldrene og sagde, kom så og rejs dig op, hent en øl eller et eller andet. Forstår du, hvad jeg mener? Det, ja. Altså... Og se, om det er rent faktisk noget, der fandt i gode ord. Enten bryder grænne sammen, eller slår mig, eller hvad fanden ved jeg. Altså, jeg prøver at slå mig. Men jeg ved, at Hjerneskadeforeningen, de sagde, at lige præcis den her stribe, og også de andre, I så har lavet, ja, de var helt fantastiske, fordi de gjorde ikke noget for dem, at det var morbidt eller groft. Jamen, det kan jeg forstå på det hele, ikke? Altså, at det er ikke det, der skiller vandet ad, ja. Men jeg er gået med i det, velvidende, at jeg kan risikere, at der sidder nogen, der så skriver hammerdirrende mails, hvis de nu på en eller anden måde har fået fat i min mailadresse. Men er det så ikke også, Anders, samtidig en måde, altså kan man sige, at folk har taget stilling på, så er der nogen, der synes, det er rigtig sjovt, og nogen, der kører den her kalender. Jo. Og så er der så også nogen, der synes, det kan man simpelthen ikke tillade sig, det er alt for meget, og vi er pårørende til, og så videre. Så er folk blevet tvunget til at tage stilling. Bare ved hjælp af en tegneserie? Jamen ikke kun det der med at tage stilling. Jeg tænkte faktisk, at fordi det er jo meget svært, at fordi når folk får en hjerneblødning eller en hjerneskade, så skal man faktisk redefinere sit forhold til dem, fordi der er en masse normal menneskelig interaktion, der ophører. Ja, fordi du har selv prøvet det, da du var en 13-14 år gammel, der får din morfar en hjerneblødning, ikke? Ja. Og apropos morbide tegninger, det kommer vi til om et øjeblik. Men hvordan oplevede du det som teenage-dreng? Jamen, altså din morfar, lige som du kendte, som en frisk mand? Jamen, min morfar var var sådan en frihedskæmper og politimand, og så var han sådan et udemenneske, der skød alt, hvad der fandt, man kunne bevæge sig i hele verden. Ikke? Ja. Sammen med min fætter jo. Så på den måde så sad ham der tegnenørden ved siden af, og ikke helt så aktiv i det der blodbad. Og da han så fik den der hjerneblødning, så ophørte det ligesom, du ved, man fik at vide, at selvom han sad og tude, så var det fordi han morrede sig, eller et eller andet. Ikke? Og det var virkelig svært for mig at regne ud, hvad fanden, hvordan skal man interagere for mig for at vide, at folk, der har hjerneskader, kan godt tænke og føle og gøre alt det samme. Men han var lam i hele den ene side af kroppen. Så han sad bare sådan og adede sin arm, og hans hund slikkede hans sådan hånd det samme sted, så der sidst kom sådan et kødsår efter et halvt år, ikke? Ja, det er også helt absurd at opleve. Jamen, det er meget, meget bizarrt. Altså, det var meget bizarrt, fordi jeg ville jo enormt gerne vise den her mand,
at jeg elskede ham, og jeg stadig så ham som det her friske menneske. Det er den tegning, du gerne vil frem til, ikke? Ja, fordi hele pointen er så, at som 14-årig, der kunne Anders Morgenthaler også tegne. Og hvad er det så, du tegner til ham? Jamen, altså, jeg prøvede virkelig at finde ud af, hvordan kunne jeg dybfølt fortælle min morfar, at jeg elskede ham og så ham som det menneske, han stadig var før. Og så reflekterede jeg sådan over det med, at de der torsorer, de der græske torsorer, som sådan har, at tiden har fået slidt arme og ben af, og så ligesom kun har den der torso tilbage. Så jeg tegnede simpelthen en plakatstørrelse med farvekridt og sådan noget, en torso, fuldstændig velfungerende, altså lige nærmest en Arnold Schwarzenegger. Og så var armene skåret af, og benene skåret af, så der var ligesom sådan nogle røde felter der. Og da han fik den, så brød først han grædende sammen, hvorefter min mormor bare råbte, det er lige præcis det, sådan vi har det. Han ville ikke se den nogensinde. Han ville overhovedet ikke have noget med at gøre. Min mormor, indtil hun døde, så hang den på hendes væg over hendes. Nå, fordi hun har accepteret den, eller fuldstændig, fuldstændig. Hun forstod fuldstændig, hvad der foregik. Men det er jo sindssygt usensitivt, kan jeg godt se nu. Altså, helt absurd kommunikationsform. Måske også lidt absurd måde, at han er 14 år. Der har været nogle issues ind i dit hoved, det er Anders, som havde været guf for en eller anden psykolog på derværende tidspunkt, formodentlig. Og stadig er. Men og det er jo derfor, at du er så smukt og rart et menneske, og Anders, det er vel også derfor, det er årsagen til, at du sammen med Michael Wulff, I har sagt, at jeg er til at være med i det her. Ja, ja. Ja, ja, bestemt. Altså, det er jo fordi, jeg har en personlig oplevelse med det. Og jeg tror, at det, som er sindssygt svært folk at sætte sig ind i, også fordi det er jo ikke kun ældre ting med sådan en hjerneskade. Det kan jo også ske for folk, når de ligesom, altså folks forældre, når de er 50 eller yngre. Eller for os. Og så er der jo specielt hele det der med, hvis du kører en cykelhjem, og så er du skvatter. Så er der sådan nogle fædre på 30, der pludselig sidder og savler i en stol, og så får vi vide, at de kan stadig mærke noget indeni, ikke? Jo. Det er sådan, altså, helt det der, grunden til at gå ind i det, det er fordi, hele den der med, hvordan skal man kommunikere med de her mennesker, det synes jeg jo godt, man skal tage en snak om. Og så synes jeg, de der striber, det synes de i hvert fald, Hjerneskadeforeningen, striberne er meget godt udgangspunkt i at mødes, enten at grine sammen, eller formulere et klagebrev, man så kan sende sammen. Så har vi alligevel bragt folk sammen. Der er flere, der kommenterer, når jeg giver gæsterne hånden, så derfor skal du lige have en mere. Anders Mogensen, tak fordi du kom. Det er også fordi, du laver den der revisor-ting, hvor du tager hånden for oven. Nej, det er den her, du ved. Man ved, at man går ud med et skide dårligt ordenskabskab. Godt med dig, tak skal du have. Så er det påtegnet afsendt. Du har 250.000 skattegæld. Okay. Mogensen, tak fordi du kom. Vi ses forhåbentlig snart igen. Ja, for fanden. Kig forbi. Skide hyggeligt. Hver morgen kl. 5 kommer. Godt. Morgen. Og så vil